når vores rektor Torben Nielsen mener, at huset skal rives ned, altså Navitas på havnen, er selvfølgelig voldsomt at gå ud med sådan en melding. Men han argumenterer jo med, at huset giver ikke noget til byen, eller giver ikke nok til byen. Og det er tilbøjeligt til at være enig med ham i. Det bliver nok ikke revet ned huset. Det er en voldsom sag at gøre det, men det burde det måske blive, hvis man virkelig skulle tage konsekvensen. Hvordan kan man vurdere, om og hvad en bygning giver til en by? Man kan for det første kan man vurdere, om den er med til at danne et gaderum. At den forholder sig til de bygninger, som ligger omkring ved siden af og overfor på en eller anden måde, måske i sin skala. Tænk på Pantheon i Rom, som på Piazza della Rotonda har relative anonyme huse, som ligger omkring i springvand i midten, men så har det Pantheon, som er hele den ene side af den plads. Det er jo en fantastisk plads at sidde på, og et hus, der vil noget, ligesom at have power og sådan. Går man så ind i huset, så får man et rum derinde, som er en anden plads. Så selv interiøret der giver noget til byen. Det giver et rundt hul, som man kan kigge ud af i loftet, 7 meter i diameter. Og når man står derinde, wow, siger man så, prøv at se himlen der. Men hvis du så går ud af bygningen, så har du meget mere himmel derude. Hvorfor er det så interessant? Jamen det er jo fordi, at arkitekturen er rigtig god til at indramme tingene. Og få os til at se tingene på en bestemt måde. Det er jo en del af den betydning, som arkitekturen er. Og i virkeligheden er det jo det, som er arkitekturens øverste mål. Det er at skabe betydning for os mennesker her. Vi har det samme i Aarhus her. Vi går rundt, og vi har jo kæmpe rum, for det er hele verdensrummet, vi har. Så går vi ind i domkirken, og så siger vi, ej, sikke et stort, flot rum. Det er jo meget mindre end kosmos, altså, når vi kommer ud igen. Igen, arkitekturen har indrammet noget, der får os til at tænke på en særlig måde. Og sådan også de facader, der står ud imod pladserne og imod gadeforløbene osv. Det er jo det, som husene giver til byen. Og hvis man ikke går foran som planlæggende myndighed og angiver, hvad meningen er, og der skal gøres her, men man bare stykker nogle grunde ud, jamen så er der jo nogle investorer, der køber de grunde der, og der er vi tilbage igen. Så udnytter de jo den grund så godt som de kan. Det er jo på en eller anden måde deres opgave at gøre det. Men det må være myndighedernes opgave at have ansvar for, at tingene kommer til at fungere efterfølgende. Jamen, jeg synes, at Moesgård den har jo det samme med, at man kan gå på taget, og det ved vi, det er rigtig populært. Folk tager derud og holder piknik og sidder på taget, eller kører på kælk, eller hvad de gør. Personligt, når jeg løber en tur, så løber jeg gerne omkring, og så kan man løbe op på den ene side, og så ned på den anden side over taget. Og så har jeg, udover at jeg har fået eksisteret lidt, så har jeg fået en oplevelse på min tur. Sådan er det. Og jeg har ikke været på museum eller noget som helst af den grund. Men det er jo et godt eksempel på, at huset giver noget tilbage til byen. Hvad er det, der giver noget til byen ude på Aarhus Ø? Det er der jo noget, der gør, altså. Men min kritik er jo det der med, at der ligesom er stukket nogle grunde ud, og så er hver grund, altså, og dermed hver hus, sig selv nok. Det er ligesom det billede, man oplever, i hvert fald som det ser ud dernede nu her. At husene henvender sig ind til sig selv, og giver ligesom ikke noget ud af igen.
gaderne er brede, så bliver langt imellem husene, men det bliver ikke så langt, at man kan få tætte ved at bygge noget nyt imellem. Dertil er der for kort imellem husene. Det er sådan set ret uheldigt. Altså. Men meget vigtigt er, der dukker jo ligesom restauranter op dernede. De ligger godt nok noget spredt, men så er der kommet et havnebad. Og med den sommer, som vi har haft nu her, der er det jo helt klart, at det har været med til at trække folk dernede. For det er det, det handler om. At der ikke bare kan være en bydel, der ligger derude, hvor der ikke er folk, så bliver det jo ligesom de amerikanske byer, der er støvsugt for mennesker. At folk kører ud i sine biler og så ned i parkeringskælderen og tager elevatoren op på toppen, og så har en fin udsigt deroppefra. Det er fint for de mennesker. Men for byen som sådan, der giver det ikke ret meget. Altså som hver noget, der trækker folk derud. Og havnebadet, det er helt klart, at det er en sådan funktion. Der ligger også et sejlsportcenter derude, hvor der her i sommeren har været afholdt verdensmesterskab. Og så kommer der masser af mennesker derude, og dermed så kommer der også alle mulige andre aktiviteter med. Der kommer musik, og der kommer forskellige måder, man kan spise på og sådan noget. Men når mesterskabet er slut, så forsvinder det jo igen. Så der må ligesom være nogle flere ting, der er offentlige, og der kan hive folk derud. Sådan at det bliver interessant at gå en tur på havnen bare. Og det må vi da håbe, at der kommer noget mere af. Men vi kender jo nogenlunde planerne, det er jo ikke opløftende.